God aften og velkommen til den 11. time. Inden vi tager hul på det egentlige program, så vil jeg godt fortælle, jeg egentlig lige dvæle lidt ved en drengedrøm. Jeg tror, alle voksne mænd engang har haft den her drøm om en dag at blive brandmænd. Jeg har, siden jeg var helt lille, været helt vild med ild, ildebrand og ikke mindst brandbiler. Noget af det helt særlige ved DR-byen, hvor vi altså sender fra, er, at stedet her har sin helt egen brandbil. Hver aften, inden vi sender, så går jeg lige forbi den og står og kigger lidt. Det kan være lidt svært på fotoet her at se, hvor stor den egentlig er. Men der er ingen tvivl om, at hvis der bliver ildebrand, så er det godt at have den i nærheden. Det brænder her nu, gør det ikke? Lugter det ikke brændt? Der er brand. Det brænder i studiet. Der er ildebrand i studiet. Ah! Ah! Tag nu telefonen for helvede. Firefighterne. Det er Michael Bertelsen nede fra den 11. time i studie 12. Det brænder hernede i studiet. Kan I sende brandbilen hernede nu? Jo, det er godt. Det er godt. Hej. Ja, hej. Kom så hurtigt. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet. Jeg tror, jeg sidder og ryger en cigaret lige inden. Du må ikke ryge op i studiet. Og så jeg plejer at skodde den, men så smider jeg den, fordi jeg går i panik. Og lige pludselig er der bare ild. I kom rigtig hurtigt i den der. Hvor stærk den er så. Den er ret vild, den brandbil. Hvor stærk kan den egentlig køre? På den rigtige side er det 60. 60 km i timen? Ja. Wow. Det er bare sådan... Der er også et eller andet fascinerende, når det hele ligesom... Man har hjertebanken og de blå blinker, og så... Ligesom... Brandbiler er fascinerende. Ja. Du ved, der er fyldt med røg i studiet, og det hele er totalt rodet til. Vi kommer ikke til at sende herfra. Det vil ikke være sådan, at jeg og min makker Mads Brygger, vi vil ikke kunne låne brandbilen resten af aftenen. Sådan seriøst? Ja, altså... Jeg garanterer, at vi kommer ikke til at bruge den til noget pjat eller noget. Vi kommer kun til at bruge den, altså i... Nødstilfælde, ikke? Det må I godt. Det må vi godt? Ja. Ah, super. Hvis I passer på den, så. Her er Mads, postmand Mads, i sin bil med sin lille kat Miki. Mads kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Mads er en meget særlig mand. Her er Mads, postmand Mads, i sin bil med sin lille kat Mikkel. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Mads er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Mikkel. Han mødes med et smil, hvor end han kommer måske. Er der brev til dig, han banker på og ringer på. Ja, brevet er på vej. Her er Mads, postmand Mads, i sin bil med sin lille kat Mikkel.
Han kører ud med posten, for han kan klare mosten. Postmand Mads er en meget flittig mand. Postmand Mads er en meget elsket mand. Postmand Mads er en meget herlig mand. Okay, Kat Mikiel. Første stop, det er Jersil. Hjælper du lige med at finde hans pakker? Ej, hold nu op. God aften, Jersil. Ja, god aften, Poste Mads. Har lige noget aftenpost til dig her? Ja. Så lige de her to. Okay. Ah, du har katten med. Ja, der er Mikiel. Ja, ja. Du skal bare, hvis du lige skriver noget her på den stiplede. Ja, det skal jeg nok. Meget fint. Her? Ja, det er bare det. Ja. Sådan. Smukt. Ja. Tak skal du have. Altid, du. Yes. Smutter jeg videre. Ja. Er der noget galt? Hvad er det? Hvad er det på gulvet? Nej, ved du hvad? Ja, det er det, jeg tror, det er. Det er jeg sgu ked af. Ej, det lugter jo af. Ja. Det er jeg fandme ked af, jeg synes. Ej, Mikiel. Hvad har du gjort? Miau. Ej. Det er fordi en handkat, og han strinter over det hele, og det er fandme ikke til at med at gøre. Ved du hvad, så synes jeg, du bliver nødt til at tænke over, når du tager katten med, altså så må du altså... Jamen, jeg ved, ja. Fordi du ved, at vi sidder her, vi skal jo til at lave programmet om lidt, ikke? Og det lugter... Jamen, jeg kan godt synes, at vi skal til at sende, og... Nu prøver du at tørre det op. Det lugter over hele DR-byen, sådan noget. Ja, men... Det burde da, altså... Prøv, det sker igen, Jens. Mikiel, kan du så komme med... Den er altså virkelig irriterende i dag, det må jeg sige. Mikiel, nu er du simpelthen for fræk. Kan du så komme her? Ud med dig! Ud! Ja, okay. Så long, Jersil. Ja, hold nu øje med ham, ikke? Nu skal vi ind i TV-avisen, og nu opfører du dig ordentligt. Det skal ikke være det, der skete med Line Gertsen en gang til, vel? Det mener jeg. Hej, Ronny. Hej, postmand Mads. Jeg har en... pakke til dig her. Nej, og der har vi jo også lille Kat Mikiel. Ja, der er Kat Mikiel. Her er det. Tak. Skal den lige kigge? Det synes jeg ikke, du skal give ham. Nå, okay. Hvis du bare kan skrive der. Ja. Tak for det. Sådan. Og? I rydder op efter jer? Ja, det gør Kat Mikiel. Ja, okay. Tak for det. Ej, Kat Mikiel, kan du så komme her? Mikiel, kom nu her. Hvorfor skal du være så fræk? Tror vi bliver aldrig færdige? Hvorfor skal du være så fræk? Jeg er meget træt af dig, Mikiel. Ej, hvor er du fræk. Hvad er det, du laver? Hvem rydder det op?
God aften. Kom ind, jeg kommer lige med noget aftenpost. Hvad er det til mig, Gildt, her i studiet? Ja. Det er da dejligt. Kan vi kigge nu? Holder du op. Kan du komme med den? Jeg siger, kan du komme med den? Hvad er det dog, du laver? Nu er jeg fandme nok dig, kan du holde op? Hold op. Nå, men der er den her. Og en pakke? Ja, så er der et brev her. Skal du se? Det der. Hej. Hvor? Hold op. Den... Du må ikke, du skal ikke stikke hæl med ham. Nej. Nej, den... Vil du stoppe den her? Nu holder du op. Hvor er du fræk? Det er jeg virkelig ked af, Mette. Ja, jeg prøver. Hvis du bare skriver under her. Ja. Bare lige her. Ja. Ja. Hold da op. Ej, kan vi kigge? Nu holder du op. Nu holder du op, siger jeg. Kan du komme ud? Ja. Der sparkede du den godt nok hårdt. Ja. Men det er faktisk nødvendigt. Ja, ja, ja. Kan du så komme ud, siger jeg? Så er det ude med dig. Nu tror jeg, den løber. Du skal lade være med at kæle med ham. Det kan ikke, det kan sgu ikke administrere. Okay, okay. Men det er ikke en anden gang. God aften. Tak, tak. Undskyld, jeg sparkede dig, Katmikin. Jeg er meget, meget ked af det. Katmikil. Dit lille svin. Nu kommer du her. Undskyld, undskyld. Jeg lover, jeg ikke gør dig noget. Jeg skal nok lade være med at slå dig igen. Mikael? Mikael? Lille kat Mikael?
Godaften, Gustav. Godaften, postmand Mads. Hold, Kat Mikiel er blevet væk, og jeg leder efter ham overalt i der byen. Men kan du ikke tage den her? For jeg bliver nødt til at gå nu. Jo, men er det ikke så ham, ringe til mig. Er det ikke ham, der sidder der? Hvad fanden? Kat Mikiel, det statsministeren gør her, er det godt spil? Altså, når jeg ser det og ser, hvordan han gør det, hvordan han kører hele pressen rundt, så er det fantastisk spin. Det er miau. Altså. Hej, postmand Mads. God aften, hej. Hvad kunne du tænke dig? Jeg skal have en af de røde. Ja. Hvordan går det her? Stille og roligt. Stille og roligt. Du skal bare vide, hvad jeg har været igennem i dag. Nå. Hvad går det ud på? Ej, du skal ikke... Kat Mikiel er ikke med. Nå, hvor er Kat Mikiel henne? Jamen, han har... han har simpelthen været så øretæv indbydende hele dagen, og han har drillet mig, og... Det er som om, han, når han bliver overstimuleret, så bliver han... helt utroligt liderlig. Åh, det lyder da ikke så godt. Og så skal der noget til at stoppe ham, og så var jeg simpelthen nødt til at sætte helt ned, og så jeg gav ham nogle bank, ikke? Okay. Det var måske ikke så smart gjort. Jamen, Kat Mikiel kan jo godt hjælpe. Ja, jeg har da været flink til mange gange. Men lige pludselig, så retter han djævel i ham. Jamen, det går nok over igen, tror du, ikke? Jamen, jeg har lidt efter ham over i timevis, og han er væk. Men det var måske også meget godt, at jeg ikke fandt ham, for så havde jeg nok gjort noget, som man ikke kunne gøre om igen. Åh, ja. Det, man kan jo virkelig, man kan blive så vred, at man næsten ikke kan være inde i sig selv. Men det er jo underligt, fordi når han så ikke er der, så kommer man... så kommer man også til at savne ham, ikke? Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I'd always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can't say anymore, 'cause I love you. Some hand in hand, just what I'm going through, they can understand. Some try to tell me thoughts they cannot defend, just what you want to. Understand my mistake.
Bare fordi han er anderledes. Bare fordi han har sort pels. I skulle prøve at tænke lidt over, hvordan det er at være anderledes, ikke? Kunne I måske tænke et samfund, hvor alle er ens, så tænker på den samme måde? Hvad? Nej, men... Nå, kan du ikke kigge? Det kom der postmand Mads. Er du ikke postmand Mads? Jo, jeg er postmand Mads. Du kommer altid med posten. Nu smutter jeg Kat Bekiel og jeg, og så snakker vi ikke mere om det, vel? Fint, så botcher den væk, mand. Du er cool, Lok. Ulla, hvad skal du med? Bil, kom og kør med. Schumann, det skal vi have en shawarma på. Ja, så endte det hele alligevel godt for postmand Mads og hans kat Mikkel. Og hele holdet bag den 11. time ønsker jeg hermed en god nat og sov godt. Thank you.